Blæs. Ja, der tror jeg, du var. Nu tager du kun toppen og udvider den. Rigtig tungt. Eller sådan om det vil være med her. Det er ikke sikkert. Jo. Jamen så vil du lige åbne, så varmer jeg den på dig. Så tænker jeg bare, at sådan en sten i glasset. Den har fået en virkelig god tykkelse nu. Så smelter vi bare det glasset ind.